I dag bor Lise i sit drømmehus med sin mand Alexander og deres to børn. Hun står på tærsklen til at færdiggøre sin kandidatuddannelse og lever på mange måder det liv, hun altid har drømt om. Men sådan har det ikke altid været. I store dele af hendes liv var hun fanget i en boble af smerte og tomhed, hvor fysisk smerte blev hendes værste fjende og bedste ven. Men hvad var det, der lå bag den her uforklarlige smerte, og hvad blev vendepunktet i hendes liv, det vil vi forsøge at dykke ned i i dette afsnit af Hudløse Portrætter. Før vi fortsætter vil jeg gøre opmærksom på, at dette afsnit indeholder diskussioner om selvmord. Hvis du eller nogen du kender har tanker om selvmord eller selvskade, vil jeg opfordre til at kontakte livslinjen på 70 201 201. Velkommen til Hudløse Portrætter. Jeg voksede op med min mor, min far og min storebror. Jeg har en storebror, der er fem år ældre end mig. Og så min mor og min far, som er førtidspensionister. Så voksede vi op i Højvangen i Skanderborg. Nogen vil kalde det Skanderborgs ghetto. <laughs> Men altså, der var vældig hyggeligt. Altid børn på legepladsen. Stort godt fællesskab. Vi var jo puttet, når balladen ligesom gik i gang. Så <laughs> prøve at udlige, hvad var balladen? jamen, der var stoffer og noget bande og noget. Man kan godt vågne op til en brændt container eller en brændt bil, altså, men det er ikke noget, jeg har mærket til. Øhm, jeg tror, det, det største, jeg har mærket til, at det, det var jo ligesom, da det gik op for mig, at, at veninder ikke måtte komme med mig hjem og lege, fordi vi boede der. Men når folk jo så kom, jamen, så blev de overrasket over, hvor hyggeligt vi boede, og hvor rent der var, og ja, der var ingen skade i at bo der, ja. Og hvordan var dit uh, forhold så til din uh, din familie? Jamen, mist... altså, godt. <laughs> øhm... Der har ikke manglet noget. Øhm... Jeg tror ikke, det har været mere kom komplekst end andre. Altså, der har aldrig været råb eller skrig eller altså noget <laughs> i den dur. Øhm det har været stemningspræget øh, ligesom aflest. Øh, jamen det tror jeg altså mest af alt har handlet med min far, sådan om han var glad og havde det godt eller om han var træl, træt og ked af det. Øh, øh, min far han var sindssledende, så man lærte at læse stemninger, men det har aldrig været noget der som sådan altså gik ud over os det var mest bare, at man kunne mærke, at han trak sig. Altså, så sov han om dagen og var oppe om natten, for eksempel. Men det har aldrig hindret ham i at altid være med til alle gymnastikopvisninger, eller køre til sportsgrene, og altid ham, der var taxichauffør, da vi begyndte at skulle i byen, og det var hjemme ved os, at alle festerne var. veninderne og, og vennerne, så var det ude i vores lille bitte køkken, vi kunne klemme os 12 mennesker sammen. Øhm, og ikke hjemme i de store villa-huse med de andre venner. Når du siger sindslidende, hvad hmm. ligger der nærmere i det? Er det er egentlig altid bare det ord, vi har brugt. Øhm, sindslidende. Altså, altså i familien? Ja, altså i hvert fald i høj grad min mor. Altså den der med, hun har altid omtalt som, at, at far har haft ondt i sindet. Øhm, da jeg så blev ældre, lærte jeg jo så, at, at han havde diagnosen borderline. Øh. Så det har måske også været lidt for sådan, ikke at bagatellisere det, men at lægge lidt en dæmper på, hvad det var, altså sådan, at man kunne forklare børn, hvad, okay. Det tror jeg, og også for at gøre det mere håndgribeligt for min mor selv, altså sådan, fordi hvad er borderline, og hvad, hvad indebærer det? Og altså, jeg tror også, det der med at ikke reducere min far til en diagnose, men ligesom, ja, at være sindslidende, også fordi der var også altså, øh, en hårdere barndom, end som så, og, og depression over og sådan. Så det der med sindslidende og ondt i sindet, øh, det har jeg også altid synes, gav god mening. Ja. Men sådan overordnet for mig, så lyder det som om, at du har haft et godt forhold til dine veninder, og du har egentlig haft mm. hvad der lyder til at være en nogenlunde tryg barndom. Ja. Øhm og nogle forældre, der måske har gjort bare, altså de har gjort det alt efter evne, de har gjort, hvad de har kunnet. Ja. Øh, men nu forklarer du alligevel sådan med noget depression og nogle problemer, hvornår startede det for dit vedkommende? For mit vedkommende? Det, ja, det er jo svært at sige. Altså, selv mindes jeg jo bare mest, at det her, der bliver en 12 år, det er da jeg starter med at selvskade, ved at skære i mig selv. Øhm, og det kom jo ikke bare sådan lige. Så jeg tænker jo, altså depression og specielt kropsbilledet øh, og og selvtillid har jo været undervejs. Øhm, jeg har altid tvivlet på egen evner. Hvad øhm, tror du, det er kommet af? Ja, det er spørgsmålet. Altså, synes jeg, fordi. Der er ikke sådan et skældsættende, traumatisk oplevelse, der har gjort, at jeg har haft det, som jeg har haft det. Så det der med, hvor det egentlig er startet, og hvor øh, manglende tro på selvværd, og øh, at have det det, det, det ved jeg ikke. Altså, det må have kommet af... Altså, jeg har altid forklaret det, når folk har sådan, hvorfor har du selvskadet? Så jeg har altid bare forklaret det som, at jamen, verden var stor, og verden var skræmmende, og den, det var som om, den åbnede sig på en gang for mig, da jeg ligesom var 12 år. Øh, at den var bare stor og ond og uhyggelig, og jeg havde ikke lyst til at blive ældre, og jeg havde ikke lyst til at træde ind i den her forståelse af, at verden er, hvad den er. <laughs> Så jeg tror, det var svært at rumme. En blanding af, at jeg har også altid været meget reflekterende, meget følsom, meget sensitiv. Øh... Så en blanding af det, og så kulmineret med en forståelse af, at altså den der, vi alle går igennem, at lige pludselig er mor og far ikke Superman og superkvinde. Altså den er hård. Den er hård at finde ud af, at de ikke bare kan alt og gør alt, men at der er en fortid, og der er nogle ting, de også slås med. Og så, ja, med et samfund, hvor man ikke ser ud, som man skal, eller ikke gør, som man skal, eller ikke lige så dygtig som de andre, og så er det en der lidt større forståelse for, at, at der lige så stille kom med, at jeg kommer måske fra et andet, mindre privilegeret miljø, og hvordan hænger det sammen med noget? Øhm, jeg har egentlig altid haft en idé om, at jeg har haft en stolthed i at komme fra lidt øh, fattigere kår. Men jeg tror måske, det har altså, måske været med til at tænke, at jeg er mindre værd end andre. Ja, så en kombination af, af flere ting hvor man så planter det ind i en krop der måske ikke var helt robust nok til at gå det med. Jeg tror det her med selvskade det der mange, altså det er sådan lidt et tabubelagt emne og jeg tror mm. måske der er mange der sådan tænker at sådan noget med at skære i sig selv, at det er noget man gør for at få opmærksomhed og sådan. Noget. Yeah. Hvad gav det dig? Altså hvad var hvad, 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 sådan hvad, hvad var det ved at skære i sig selv som hjalp på dig eller? Altså det gav mange ting og det har været øh, en rejse undervejs, der også har ændret sig. Altså, fordi til at starte med... Jeg ved godt, det altså, fordi det selvfølgelig gør det ondt, men har kæft for gjort det ondt, altså fysisk. Jeg skulle virkelig presse mig selv til det, og det gjorde ondt, og jeg ville gøre det om... Ja, hvorfor? Jamen, det tror jeg var en... Altså, vil sige, det første halvår var det en hemmelighed. Så det var ligesom sådan et univers, jeg kunne fordybe mig i og dykke ned i, og det var min ting, som jeg havde for mig. Og da det så universet, som ligesom, blev brudt, så blev det til den her en eller anden form for værktøj øh, til at ligesom at, at, at skade sig selv og så komme til nogle voksne og bede om hjælp, bede om omsorg, bede om altså jo opmærksomhed, se på mig, hør nu, forstå nu. Jeg har det skidt. Altså. Øh, og sådan blev det ved længe. Øh, og så til sidst, ja, ikke til sidst, ikke engang. Det er altså noget efterskole, så når man også sådan et afhængighedsforhold. Altså de her endorfiner, der kigger ind, øh, adrenalinen, selve det her med at planlægge, det her styr på, hvor har jeg min skarpe genstande, øh, hvor kan jeg få fat i dem? Bare det at have dem gav en ro. Hvis ikke jeg havde dem, kunne det give uro. Og så altså selve øh, akten, altså at gøre det, og smerten, blodet, øh, gav også et rush så man bliver også afhængig af det. Så lige pludselig bliver det faktisk svært at lade være. Og så når jeg også et punkt, hvor altså, det gør ikke ondt mere. Altså fordi endorfinerne kigger så meget ind, og altså, man bliver bedre til det. Man øver så man bliver bedre. Altså det er så mærkeligt. Det er sygt øh, at, at skære i sig selv på den måde. Men det har kunnet mange forskellige ting på forskellige tidspunkter i mit liv. Øhm, og det er jo så også der, hvor jeg så har haft gode perioder, hvor det har været dybt frustrerende ikke at kunne lægge fra sig. Fordi nu var man så afhængig af det, og nu er man så vant til at gøre det, og det blev også min mekanisme, at hvis noget var svært, jamen så kunne jeg gøre det her. Fjernede det så fokus fra, hvad der var svært? Øh, det kan man godt sige, altså fordi det er jo ikke sådan, at når nu fik jeg dårlig karakter, så nu skærer jeg mig lige. Det var mere den her, nu fik jeg en dårlig karakter, hvilket resulterede i, at jeg er jo rent faktisk et dårligt menneske. Og så kunne jeg få den her følelse af restløshed, enten eller den her tomhed. Og hvis så jeg skærer mig, så kunne det fjerne fokus fra følelsen, som blev eskaleret af hvad en situation, der var. Så man kan ikke sådan set lighedstegn med, når om jeg havde en dårlig dag, nu skærer jeg lige mig selv. Men mere den her følelse og uro og utilpashed, hvis jeg så skærer mig selv så kunne jeg fokusere på at enten rushe i det, eller smerten, og så kunne jeg sove derefter. Så det lyder som sådan en meget klassisk afhængighed, det her med, at man, hvis man står i en eller anden stresset situation, mm. så rører man en cigaret, eller tager ja. et stykke snus, eller ja. drikker en, en whisky, eller hvad man var til i gang ja. I dag, for eksempel. Ja. Øhm, så, så det var basically egentlig, det, det startede med at være noget, hvor man forsøgt at råbe om hjælp til en voksen til mm. at blive en afhængighed. Fuldstændig. Altså, der var sted den her gruppe i, sådan en. Forstå det nu. Altså, se det nu. Altså, det var også det her med at selskaden blev værre og værre, og man skulle syge, og det blev dybere, altså, og mere. Øhm, så det var også sådan en. Ja, altså, jeg plejer altid at snakke med min mand om, at jeg har haft sådan en fuldstændig umættelig øh, kræven på opmærksomhed og omsorg sådan et hul, der ikke kunne fyldes op. Øh. Ja. Men det endte jo så, ja, i sådan en afhængigheds, hvor det bare blev ens mekanisme. Altså, selvom jeg, jeg har ikke gjort det i mange år nu, øh, men når tingene spidser til, så er tanken der stadig. Altså, det er stadig min mekanisme til at flygte, til at abstrahere for noget, eller til at, altså, både abstrahere ikke at mærke det, men også det der, altså, det mærkelige form for univers, man kan kravle ind i. at altså, det er ligesom også med spiseforstyrrelse, at så fordyber man sig i det. Altså, det er jo også, for eksempel nu, hvis jeg har en hårdere periode, altså, så er det sådan noget, jeg fordyber mig i, så læser bøger om folk, der er se ser film om folk, der er læser blogge, Instagram øh, med alle de her. Altså, det er sådan et, et meget intenst univers at dykke ned i, hvor man ligesom kan Lad sig gå hen og være der. Og du siger du også, at, eller det har du fortalt mig, at, at måske parallelt med det her, så har du også haft en spiseforstyrrelse. Ja. Var det noget, der optrådte øh, samtidig, eller var det noget, der kom senere hen i forhold til selvskade? Det er jo også en form for selvskade, kan man sige. Ja, ja, det er det også. Det er det også. Øh, jamen, det kom noget nær samtidig også ved de der 12 årsalderne at det begyndte i hvert fald et meget stort selvhad til min krop. Øh... ja, hvor det jo så også bare udviklede sig til overspisninger og bulimi og... Så at kaste op. Ja. Ja. Øh... altid forsøgt ikke at spise. Ha, jeg kunne ikke lade være. Altså... Øh hvilket også var en stor fejl i sig selv for mig. Altså, at det var ligesom, jeg var i sådan en verden, hvor det var svagt ikke at kunne lade være med at spise, og det var svagt kun at have bulimi. Altså, der var også bare sådan en kultur, altså jeg kan huske inspirationen til overhovedet at selvskade, den kom fra det der vi ungeblade vi læste i sådan en brevkasse, det var jo sådan, hov, kan man det? Ej, det må jeg skulle da prøve. Det, det var der, det startede første gang. Og jeg kan huske det så tydeligt, jeg var alene hjemme, og altså, så greb jeg ud efter det, og så kan jeg huske, at vi var oppe i klubben, og så var der nogen, der snakkede om spiseforstyrrelser, om overtræning, og, og, hvis man ikke kunne det, så kunne man jo kaste op. Jamen, super, så prøver jeg det. Altså, jeg ved ikke, hvorfor at den her inspiration jo så har ramt mig. Det må så fordi jeg har jo manglet et sted at gøre noget med, hvad end der foregik. Og så har jeg været modtagelig i forhold til at tage imod de ting, der var. Nu tænker jeg, det her det er jo meget voldsomme ting at gøre mod sig selv, især sådan for 12 års alderen. Ja og så tænker jeg at som forældre, så må der jo være en masse alarmklokker der ringer. Oh ja. Yeah. Hvad gjorde de? Uh, jamen der gik jo et halvt år, hvor jeg gemte det, og blev mere og mere isoleret og, og jeg kan bare huske at mine forældre, de satte mig ned i køkkenet og så siger de bare lise, du går ikke nogen steder før du har fortalt hvad pokker der foregår. Og jeg begyndte bare at græde og jeg kunne bare. Hvor altså, gammel var du der? Der var så altså 12, ,5. Der var du tolv. Der. 12. Og jeg kan huske, de vidste godt op i klubben, pædagogerne deroppe, hvor jeg havde bøndfaldt dem op ikke at sige det til min mor og far, for der var ikke noget værre i hele verden, end at gøre mor og far ked af det. Hvordan Fakt? fandt de ud af det? Jeg tror ikke rigtigt, jeg skjult det. Faktisk. Øh, jeg, tror, jeg, jeg ville godt have, at de så det. Og jeg ville egentlig også gerne have, at min mor og far vidste, men for alt i verden ville jeg ikke gøre dem ked af det. Så der tror jeg, det gemmeriet foregik derhjemme. Øhm, men jeg fik det jo så sagt til dem, og ja, min far, han krammede mig bare hårdt og længe. Altså jeg kan huske, jeg kunne ikke få luft, fordi han krammede så hårdt. Og min mor, hun var bare sådan lidt øh, rundtosset. Hun vidste slet ikke, at hun var helt øh, chokeret. Ja. Og jeg kunne bare se på min far, at det gjorde bare ondt på ham, fordi han havde også selv, selv skadet øh, i nogle få gange, når han havde det rigtig skidt. Som voksen eller som ung? Og hvordan? Som ung. Øh, også med at skære så jeg kan bare huske arne. Øh, ja. Ja, og så derfra, så gik det ellers op og ned. Altså, men mine forældre var altid øh, ærlige og åbne. Altså, De bedte selv om hjælp. De var sådan lidt, hvad, hvad skal vi stille op her? Hvad gør vi? Og det var så, der, jeg kom i min første terapi. Det var noget gruppeterapi. Hvem faciliterede det? Øh... jamen, jeg tror, det var kommunen. Altså, hvor mine forældre var sådan, hvad skal vi stille? Nej, vi var nede ved lægen. En af de veje, ikke? Hvor de så kom ind igennem kommunen om, at, hvad skal vi stille op her? Og de hjalp så med at finde noget gruppeterapi, der var i en bygning lige ved siden af klubben. Så der kunne jeg gå over i de der par timer, det to, og så kunne jeg gå tilbage igen og være sammen med veninderne. Kunne du mærke, om det hjalp? <laughs> Nej. Ja, altså, da jeg var... Jeg tror, jeg er nået at blive 13 her, da gruppeterapien ligesom starter, men der var jeg ligesom indsluset i hele det her. Jeg synes bare, det var frygteligt at snakke med andre, der havde den mindste fornemmelse af, hvordan jeg havde det. Så jeg fik det faktisk dårligere. Altså, Ved at snakke med de andre? Ja, jeg blev unge. så ked af det på deres vejen. Jeg synes, det var frygteligt. Altså, folk var også sådan... Det største råd, de synes, de kunne give, det var, at du er ikke alene. Så er jeg sådan, nej, tillykke, hvad fanden skal jeg bruge det til? Det er da frygteligt, hvis jeg da bare var den eneste. Altså, så meget følsomt stadig, og meget optaget af, hvordan andre havde det. Der du der nogle øh, sådan personlige relationer til de har andre i den her terapigruppe? Ja, jeg fik en kammerat. Vi brugte en del tid sammen. Var det en øh, positiv relation? Ja, det var det. Det var det. Det var det. Der var ikke... Øh, altså det der ellers for, altså der er jo også sådan en konkurrence. Altså det kunne jeg godt mærke, fordi så var der andre i folkeskolen, der for eksempel begynder at og sådan noget. Der var jeg jo mere sådan, det er mig, der gør det først, det er mig, der er bedst til det, det er mig, der gør det mest, det er mig, der er det dybeste. altså, hvilket også er en mærkelig tilgang, men det, det ting, altså det er der jo også i, i spiseforstyrrelser, i de der universer, om hvem har det værst, hvem er bedst til det, hvem sådan meget mystisk øh, aspekt i det, hvor man ligesom konkurrerer i at have det dårligst. Jeg synes også, det er meget interessant på en eller anden måde, i forhold til det her med, på den ene side, så er det noget, man skammer over, men på den anden side, så vil man være den bedste til det. Ja. Altså, jeg har heller aldrig... Øh, jo, jeg har skammet mig over det, men jeg har lidt skjult, skjult min sorg. Øh, og der, der, synes jeg også, man når sådan et, et, punkt, hvor du ved godt, det er forkert, så du skjuler det. Og når du så ligesom kommer ud over den der og kan gå igennem din folkeskole med nye, friske stink på din arm og tænke, yes, I got this, så er du helt væk. Altså, det er jo helt blæst at tænke, jo større forbindinger, og hvis det endelig blev igennem forbinding, det ville være endnu federe. Fordi jeg synes bare, det var det her, jeg kunne, og jeg var pissegod til det og det kan man som sådan sige også var, men det var jo vildt underligt. Det var vildt underligt og sove ned af lovene, og så stadig have det fedt med at tage i svømmehal. Altså, det, men det var det her univers, jeg var dykket så, så langt ned i, at det var en virkelighed, der var normal og okay. Jeg var så ung, og det hele var så tumult, altså der var bare så meget fart på. Jeg vidste hverken det ene eller andet eller tredje. Jeg, havde ingen idé om, hvad jeg gik ind til, ligesom også med alt det her selskade, og hvad det ville ende med at indebære. Og... Ja. Men hvordan havde du det helt sådan øh, konkret ind i på det tidspunkt? Øh, frygteligt. Ja. Har du nogen tanker om at gøre altså, yderligere skade på dig selv, eller om at tage dit eget liv? Nej, Nej, jeg kan også huske, at jeg altid har brugt den vending, at jeg aldrig har haft lyst til at dø. Jeg har bare vildt livet så meget, og ikke kunne finde ud af det. Og derfor så valgt den vej. <laughs> Dine din forældre, øh, i takt med, at de finder ud af, at det her forløb, det hjælper overhovedet ikke. Mm. Hvad var deres næste skridt? Jamen, næste skridt var jo, at de snakkede med kommunen om, hvad skal vi gøre, hvor jeg så kom i gruppeterapi. Min mor var nede og snakke med skolen, så hun havde aftaler med læreren om, at de dagligt snakkede sammen. Og hvis jeg gik før tid, jeg havde det meget med at bare gå, fordi jeg kunne ikke være i noget, så skulle de ringe til min mor, øh, så hun kunne finde mig. Altså, så der var også snak med klubben om, hvordan gør vi det her bedst. Så der var egentlig meget åben samtale om, samarbejde om, hvad fanden gør vi? Øh. Ja, så jeg tror, det var sådan, de tog det andet, og så lige pludselig så tog det ene bare det andet, altså, men så blev kommunen og mine forældre så enige om, at det, det smarteste var måske at prøve med efterskole i 9. klasse. Øh. Hvordan fungerede det for dig? Det fungerede helvedes det. <laughs> altså, når jeg snakkede med mine forældre og kommunen, så var det jo, ja, godt, ny start, øh, ny vennegruppe, nyt sted. Men altså, virkeligheden var jo, at jeg sad derhjemme, og jeg har stadig jeg kigget på dem i går, mine gamle notesbøger, hvor jeg har altså fuldstændig spiseværingsplaner, motionsplaner, selskadeplaner, altså alt var tilrettelagt til, at nu kunne jeg komme op på efterskole, fuldstændig isolere mig selv og dykke ned i det her univers endnu mere. Lykkedes det? Det lykkedes, og jeg blev sendt hjem efter et halvt år, fordi det var så slemt, at okay. de kunne ikke have mig der. Så hvad skete det derfra? Ja, så kom jeg jo tilbage til min gamle folkeskoleklasse. Øhm... Hvordan var det? Altså, kanon folkeskoleklasse, vil jeg sige. Øh, det kunne ikke have været en bedre klasse at komme tilbage til heller. Men det var mærkeligt. Altså, det var jo bare et kæmpe step back. ja, øhm, yeah. men samtidig så opnåede jeg jo rigtig meget af det, jeg ville, kan man sige. Øhm, det, der så er her, det er, at, at, tingene er så grælde, så kommunen er faktisk ude og snakke i om, at jeg ikke skal bo hjemme mere. Fordi det dur ikke. Der er ikke noget, der dur. Der er ikke... ja. Øhm, yeah. Hvordan så dine forældre det? Ikke godt. Ikke godt. Æ... Min mor har bare fortalt, at de var til sådan et møde her med alle mulige folk og sagsbehandlere, og hvor de så lagde det her ud. Æ... Og min far havde ikke sagt et ord. Og så rejser han sig så, og så siger han: I tager ikke, min Lise. Og så går de. Æ... Og det det, jeg har fået videre, vide, og jeg ved ikke, hvorfor det sådan slutter. Altså, fordi hvis det var det, kommunen ville, så var det jo det, de gjorde, ligegyldigt hvad min far sagde. Men jeg bliver ikke taget altså fra dem. Øhm. Og så er det så, ja, tingene går, altså, jeg er i live. <laughs> Men altså, sådan noget som bare kom i bad, det sker ikke rigtigt. Jeg ses med veninderne i weekenderne. Kan vi lave en masse latterlige dumme ting? Øh, jo dummere, jo bedre. Det kunne, det, altså, være? det kunne være at bryde ind på skolen om aftenen. sætte alarmen i gang. Øh, så der kommer brand. Altså alle mulige graffiti, altså sådan nogle dumme ting, men sådan nogle, man ved. Det må vi ikke. Det giver et kick. Øh, Rig en masse hash. Drik en masse, vodka, Fjoller rundt. Ja. Tog rundt for tiden til at gå. Og det har været her i 9. klasse, eller hvad det var? Ja, det var i 9. klasse ja. Øhm, Hvad var det for nogle veninder du havde på det tidspunkt Var det også nogen øh, Altså var det nogle af dem du havde helt fra begyndelsen Nej, eller? nej Det var nogle andre <laughs> ja øhm. Hvor jeg så også kan huske At jeg ligesom oplever den der For eksempel med hash Kanon sjovt Altså skideskægt Indtil det ikke var mere Det gjorde at det ikke var sjovt længere lige pludselig. Jeg tror bare jeg havde røget det nok Altså så det var mere bare rart jeg slappede bare af, og så er jeg sådan, okay, det dur ikke. Jeg må hellere stoppe. Så det har været en af de der øh, heldige valg, Altså, jeg har valgt at tage. Øh, okay. Ekstremt moden valg at tage en i 9. klasse. Ja, nu måtte jeg hellere stoppe. Men det kom sig så, så jo også af, at min mor og far var meget sådan, du skal ikke være sammen med dem her. Vi ved godt, at vi ikke kan forbyde dig, men lad nu være. Øh, og min far, der var meget ærlig omkring, at, at hash er pissefarligt, du kan få en psykose genetisk med depression, og hvad end du kører rundt med her, og hvad jeg selv har, du kan altså risikere. Hvor han fortalte sådan en skrækhistorie med en reelt nok, at, at, at en af de gange, han var indlagt på psyk i længere tid, der var der altså en, der sad og kaldte sig selv Jesus, fordi han havde en hashykose. Jeg tror, det ramte. Men på et eller andet tidspunkt, så kommer du i berøring med psykiatrien. Ja. Hvordan kommer det i stand? Det sker over flere gange. Øhm, men første gang er i forhold til spiseforstyrrelsen, og det er, mens jeg er i gymnasiet. Øhm, en af de andre klogere valg, det var at tage 10. klasse i Odder, og ikke Skanderborg, hvor jeg så ligesom også får en anden omgangsgruppe, og så tager jeg så også gymnasiet der i Odder. Men det, det, selvskaden bliver væsentligt mindre, men spiseforstyrrelsen den vokser lidt mere. Og min mor tager mig til læge, og hun tager mig til læge, og hun tager mig til læge. Og jeg får ingen henvisning, fordi at jeg formår at gå i skole. Så er jeg ligesom ikke syg nok til at få hjælp. Øhm. Men så til sidst, så får jeg en henvisning. Og der er jo selvfølgelig lang ventetid, som der er for alle. Men jeg kommer ud på Center for Spisestyrelse. Øhm. Og det kunne noget. Det, det kunne noget at blive taget seriøst. Og set og hørt og få en hjælp, som var så professionel, som den er derude på psykiatrien. Hvordan fungerer det sådan helt lavpraktisk? Jamen helt lavpraktisk, så er der nogle forsamtaler, <coughs> og så er der nogle samtaler, hvor mine forældre er med, og så er det egentlig bare en udredning. Jeg tror, man er der over otte eller ti sessioner, og man ligesom kommer derud, og føler, at du føler, du blev mødt med en øh, generel forståelse? Mm. Jamen, ja. Ja, en forståelse og en erkendelse af, okay, du har det skidt. Lad os gøre noget. Lad os bruge nogle ressourcer på dig. Øhm. Men det, jeg kan også huske, det var utrolig svært, fordi jeg havde også sådan en, jamen det spilder tid, der er mange, der har det meget værre end mig, jeg burde slet ikke være her. Hvor det så til sidst blev sagt ærligt af en psykiater derude, at prøv at høre, Lise, nu er du her. Så hvis vi skal bruge ressourcerne rigtigt, så lad os være med at bruge det på tiden om, at det er ligegyldigt, du er her. Fordi du ikke har det skidt nok. Lad os nu bruge det ordentligt. I stedet for at spille tiden. Og så blev det ligesom gjort. Øh... Ja, og det var rigtig svært for min far. Hvordan det? Jeg tror bare, altså både han følte skyld for genetikken om at have det skidt. Øh, han selv døde med spiseforstyrrelser også, eller var det udelukkende nej, det her? det tror jeg ikke. Ikke noget diagnostiseret i Han havde et funky forhold til mad. Altså, han havde sine sager med, med mad. Øh, men ikke sådan, det var mere sådan de der selvskade. med at have det skidt, og det der med at være inde ved psykiatrien. Altså, jeg kan huske en af gangene, vi kørte derind, at, at vi skulle ind og have den her familiesession, men han kunne ikke stå ud af bilen. Så han endte med at sidde derude og vente, mens mig og mor gik derind. Og derefter så var det bare mor. mig og mor, der tog derind. Så han havde simpelthen den der skyldfølelse over genetikken, som han jo på sin vis ikke havde noget øh, Nej. kontrol over? Nej. Ja. Altså jeg ved det ikke. Jeg har aldrig spurgt ham. Men det, var, det var det, du... Ansog. Det er det, jeg tror. Ja. Og altså jeg kunne forestille mig som forældre, at man har jo sådan en... Hvad har vi gjort galt? Hvad har vi ikke gjort nok? Eller hvad har vi gjort forkert? Så sådan en ja og bare så tror jeg han kunne altså jeg tror han følte han kunne forstå hvordan jeg havde det øhm, også selvom han ikke nødvendigvis havde spisetsuel, men det der med at have det psykisk dårligt at han havde en indsigt i hvad det indebar. og det var rigtig svært for ham at være i at jeg skulle have det sådan. Efter det her øh, forløb du havde på øh... På klinik for spiseforstyrrelse, var det mm, det, der hedder? Ja. ja. Var du færdig med spiseforstyrrelse? Var det et afsluttet kapitel? <laughs> nej, nej. Øh, det var meget bedre og meget mere under kontrol. Øh, men det fortsatte jo, og det fylder også sted Altså Kroppen er noget trælsnød at forholde sig til. Men du fik nu måske nogle værktøjer <sighs> ja, til at håndtere det? Det tror jeg, ja. Øhm, det var stadig sådan meget en karten rundt i, hvad er og hvad er ikke, og hvem er jeg? Altså, der er jeg jo stadig, hvad fanden er der, er jeg 15? Øhm, så tingene er jeg overhovedet ikke faldet på plads. Altså jo, der er nogle, nogle mekanismer, der kommer en større forståelse. Men jeg synes stadig bare, jeg husker det som sådan en karten rundt i, i alt muligt mærkeligt inde i hovedet og i kroppen og tanker og følelser. Det er sådan lidt en blø. Det hele. Øhm, altså, jeg tror samlet set har jeg nok snakket med seks eller syv forskellige psykiater og psykologer, terapeuter. Så man på en måde så kan man sige, lidt, at det har været sådan en livslang eller er en livslang proces det her med, at man skal håndtere det her med spiseforstyrrelser og øh, ja, selvskade og alle de her ting. Det, det er noget er det. man hele tiden skal holde i skak eller hvordan. Ja, altså det bliver jo så mindre og mindre, men men ja, altså fra jeg er 12 til jeg er 19, der er det bare et virvar i det her univers øhm, med selvskade og have det skidt og hvad er hvad og hvad vil jeg og hvad vil jeg ikke og hvad kan jeg. Øhm, derefter bliver det så lysere, øhm, men det er stadig min min hjerne, den er så indlært med, at det er stadig min mekanisme, det er stadig min tankegang, der fører derhen, hvis livet bliver svært. Øhm, jeg har så ikke reageret på det, siden jeg var de der 19-20 år. Hvad gør det, at du nu kan abstrahere fra at reagere på det? Mm. Jamen, jeg tror ligesom, det var det, jeg lærte hen ad vejen. Altså, en ting var i sent tid, altså jeg, jeg var virkelig, virkelig bange for det der med, hvis jeg selv skader, når jeg er 18, jamen så gør jeg det resten af livet. Altså den her, der var sådan et, en kulturforskrækkelse med det der med at komme fra børnepsykiatri til voksenpsykiatri i forhold til, hvordan det blev snakket om i samfundet, og hvordan mine forældre også i tale satte det, at, at så bliver man i det for evigt. Altså, så er det ikke til at komme ud af. Øhm så det var også en frygt, og det nærmede sig også mere og mere, nu, jeg blev, den her altså forståelse for, hvad indebærer det for resten af mit liv. Altså førhen har der været meget sådan, at det er en periode, hun er teenager, og det vil blive en helt anden form for seriøsitet, hvis jeg blev ved. så var det ligesom det liv, jeg vil gå ind til jo, i, meget højere grad og meget farligere grad. så jeg følte også sådan en, okay, det er nu eller aldrig, Øhm. og så fik jeg jo så min kæreste i gymnasiet, som jeg så er gift med nu. Men det gav ligesom sådan en, et perspektiv, noget at kæmpe for, øh, noget at... Ja. En drivkraft på en anden måde. Altså, der var en, der elskede mig, fordi han elskede mig. Ikke fordi han skulle. Jeg havde også sådan en overbevisning om, at jamen, mine forældre elsker mig kun, fordi jeg er deres barn. Ikke fordi jeg er mig, men fordi de skal, -agtigt. og mine veninder var kun sammen med mig, fordi nu var jeg en del af gruppen, og, og så var det sådan, det var. Øhm, så jeg havde også sådan en hungren efter den her, nogen der holdt af mig, og tog sig af mig, fordi de havde lyst, og ikke fordi de skulle. Fordi jeg var overbevist om, at familie var, jeg elskede mig kun fordi de skulle, øhm, fordi jeg ikke følte, at jeg selv var noget værd. Jeg tænker, at det er helt naturligt som menneske, at man er bekymret for de her ting, om man er god nok eller ej. Ja, ja. Fordi man, vi er jo en flokdyr helt, ja. helt basalt, Jo. Øhm, men nogle er det bare måske mere end andre. Ja. Altså, født med lavt selv. Jeg ved det ikke. Af en eller anden grund har jeg bare ikke været noget. Men på et eller andet tidspunkt, mens du er i psykiatrien, så bliver du jo også diagnostiseret med borderline. Ja, hvor gammel er du på det her tidspunkt? Jamen, der er 19 år. Øh, hovedkuls forelsket i Alexander og han i mig, og han kommer ind i et værre virvar af spiseforstyrrelse og selvskade, og det er ham, der kører mig til psykiatrien, så jeg kan komme til udredning, og jeg var bare en ung mand fra Tisted, der ikke vidste, at, at livet kunne gøre ondt. Men øh, han var med på rutsjebaneturen. Så der var en til en udredning også, med nogle Ja, de der 8-10 sessioner, hvor man lavede et spørgeskema, og så var der nogle samtaler. Hvad gik her spørgsmål på? Ja, det er jo ved at være noget tid siden. Det er jo 8 år siden. Øhm, Spørgsmålet, det var jo sådan noget impulsivitet og sådan noget inden for de sidste 14 dage, eller inden for de sidste fire uger, hvor mange gange har du så følt det her, eller har du følt det her, eller har du følt tomhed? Altså det ord stod der vidderligt. Og det kunne jeg, der var virkelig sådan, ja, det har jeg. Og Impulsiv, impulsivitet, ja, det har jeg. Kan du prøve at give nogle eksempler på det her med tomhed? Tomhed? Hvad der sådan, hvis du skulle bare bestille det helt med dine egne følelser? Helt med mine følelser, det er, når hjernen kører så stærkt, at det fysisk gør ondt i hele din krop. At den ligesom bliver overloadet at du mærker så meget, at du slet ikke mærker noget til sidst. Så kort slug. altså så er det bare, det er tomt. Alt er ligegyldigt. Alt er gråt. Det er ikke engang sort. Det er ikke engang, fordi du tænker, nu er mit liv slut. Nej, det er ligegyldigt. Om jeg fucking er her eller ikke er her, hvad jeg finder på at lave, hvad jeg ikke. Alt er ligegyldigt. Der er ingen, altså... Så det minder også lidt om min depressive periode. Altså de er også fyldt med tomhed, når de har været der. Men det er mere, ja, det er bare sådan en tom følelse, altså. Og den er så tom, så det er stedet i sådan, altså man kan nærmest fysisk mærke den i kroppen, at alt er tomt, altså. Og jeg kunne ikke, jeg kunne ikke spise den væk, selvom jeg prøvede, og jeg kunne ikke, det hjalp ikke at kaste op. Der var ikke noget rush i selskaden, der var ikke noget, den er heller ikke sådan til at bryde. Øhm, men også, det bliver så tomt og ligegyldigt alting, at, at selv det er lige meget. Selv det dybeste, intense univers var ligegyldigt med selvskade og spisforstyrrelse. Og ikke nogen drivkraft i noget. Øhm, bare sådan tomt skalt. Men samtidig så er din krop bare på overarbejde med alle mulige tanker og følelser, som man også godt kan fornemme, er lige under overfladen. Så det, det er også fyldt med sådan en restløshed. Altså jeg kunne ikke bare sove. for når jeg er deprimeret, jeg sover. Sov, sov, sov. sov lå bare i min seng, så computer og sov. Men det her, det er sådan en restløshed. Altså, jeg kan huske, hvordan jeg vandrede rundt, altså ikke kunne finde ro i noget. Øhm... Ja. Så man er nærmest i en sådan form for en boble. Fuldstændig, kan... Jeg kan... ja. Du skal bare observere, observere verden udefra. Ja. ja, og, og råbe, føler du råber, men folk kan ikke høre det igennem der boble. Fordi der er jo sådan en ro over kroppen, men samtidig er den restløs, og Ja, meget kompleks følelse. Meget ubehagelig. Hvad så med den her impulsivitet, som der stod noget om i spørgsmålet? Hvordan vil du beskrive den? Hmm. Jamen, det var jo altså den, for eksempel i folkeskolen, hvor, hey, vi keder os, lad os lave noget, vi ikke må. Og så blev det jo sådan en, hey, jeg keder mig, lad os bruge nogle penge, lad os stille noget tøj, lad os drikke os så fuld, at vi ikke kan mærke noget. Øhm hvor det egentlig bare hedder, lad os drikke os så fuld, at vi bare kan danse hele natten og lege, vi har det fedt. Lad os gøre et eller andet, så jeg kan mærke noget. Noget. Et eller andet. Og og, man, og jeg var nødt til at gå op i den der grad, så det gav noget adrenalin, og det, det, det kunne jeg finde i de ting, som man ikke måtte, eller som ikke var smarte, eller som var uhensigtsmæssige, eller selvdestruktive. Så det ja. var måske sådan en, altså, at det spillede sammen med den her tomhed, at det var en måde, hvorpå du ligesom kunne komme ud af den her boble. Ja. Ja, for en stund, ja. Og hvad var der ellers? Altså, symptomer? Altså, nu tænker jeg, de her spørgeskema, de ligesom ja. stiller ind til, okay, hvad de her forskellige ting? Hvad, ja. hvad var der ellers? Altså, det jeg kan huske ved, at, at jeg fik jo borderline-diagnosen, men det var en atypisk borderline, fordi der, hvor jeg skillede mig ud, det var, at jeg havde relationer. Jeg kunne opretholde de her relationer. Jeg havde stadig relationer fra folkeskolen, jeg havde en venindegruppe, og nu havde jeg jo så også en kæreste, og familien havde jeg også relation til. Så det var ligesom der, det blev atypisk, for ellers så tikkede jeg jo af med de andre ting. Øhm, også det her med sådan lidt den der sort-hvid-verden, enten eller, øhm, hvor det er den, jeg også mærker mest til nu. Øhm, impulsiviteten er dalet væk, tomheden er dalet væk, de her uhensigtsmæssige mekanismer, som selskabets spiseforstyrrelse har jeg under kontrol. Men det kan godt være sådan en nu, at hvis huset roder, jamen så er alt lort, og verden er også øh, frygtelig, og hvordan kan vi overhovedet bo her, og hvordan kan vi overhovedet være, hvor man også er sådan lidt is på, så rydder vi bare lige op, ikke? Men det, det, det eskalerer til sådan en, at, at alt er bare, åh, oh, det kan jeg slet ikke være i, og så oh, kan man ikke få luft, og ja så den der sort-hvid tilgang til ting, og så bare, altså også de her med selvværd og selvtillid, og det skæve billede af, af verden og en selv i den. Mikael, der ikke sådan, altså, når du så fik stillet den her diagnose, øh, atypisk borderline, var det det, mm. Altså, var der ikke nogen, nogen prikker, der ligesom faldt på plads, så i det forhold til, at du havde øh, altså, den her følelse af mindre værd, jo. eksempelvis? Jo, og tomhedsfølelsen, at den ikke var så Kugeluk, altså selvfølgelig er det jo på sigvis og have borderline, øhm, men at det, den, den havde en plads. Øh, og på den måde kunne jeg jo ligesom. Altså det gav mega meget mening, da jeg fik den der. Det gjorde ikke ondt. Det var ikke et nederlag. Det gav mening. Jeg havde en en tilgang, både fagligt, altså læse om det, lære om det. Det sagde de også. Det bedste du kan gøre, det er at lære om det. Og de tilbød også kurser og sådan noget, hvor man kunne lære om det. Fordi for at vide, hvad det består af, jamen, så kan du tilrettelægge nogle andre mekanismer end de her selvskadende, og hvordan reagerer jeg på den her impulsivitet, og hvad kommer det egentlig af? Så der var sindssygt meget læring i det. Og det tog du bare imod? Altså, det var ikke sådan, at du... Altså, du havde sygdomsbevidsthed nok til... Ja. Eller sygdomsanerkendelse, kan man også sige, til ja. at du tænkte, det tager imod. Ja, det synes jeg. Det mig for. Det synes jeg. Øhm... Det var jo ikke fordi fra den ene dag til den anden, at det jo så bare var spidse. Men øh, det var den vej imod. Altså, at få det bedre. Og så i kollation med, at jeg jo så fandt min kæreste, og var noget tryghed i det, det tog utrolig meget impulsiviteten af, og tomheden af. Øh, ligesom at finde sin plads. Ja. Og have en, der troede på en. Øh, ja. Uafhængig af, om han burde eller ikke burde. Men sådan, på trods af alt det, du har været igennem nu, så sidder du i dag med, med hus og mand og børn og vose og så videre. Altså, det lyder lidt som sådan et, et eventyr, hvor de lever lykkeligt til deres dage. Sådan. Men øh, er det det? Om det er det? Øh... Ja, det vil jeg sige. Men altså, det, det føles også sådan lidt hult at høre det sådan, fordi igen, jeg har jo ikke oplevet øh, øh, Traume på den måde Altså jeg har jo ikke hverken været i krig Eller haft Forældre med misbrug Eller forældre der ikke var der Ja øh, yeah. Jeg tror altså Det værste der er sket ved mig Det er det jeg har gjort ved mig selv øh, Jeg tror en lang Altså Langt hen ad vejen, så tror jeg, har gjort mig selv meget syg. Altså, i at, at spænde rundt i, hvad fanden jeg ellers så spændt rundt i. Altså, det vil jeg jo stadig ikke engang nu kunne svare klar på, det her trommerum, det er kørt rundt i. Så, altså, jeg føler ikke, at jeg er en, der er sejret ud over, altså, over det uvindelige. Øhm, men jeg føler, jeg har kæmpet og kommet langt og er glad, altså. Og nu er eventyret jo så hverdagen med, med mand og hun og to drenge, som giver farver på hverdagen, men altså, ja. Hvad består jeg... De, uh, de, udfordringer, så du har i dag? Alle har udfordringer. Ja, alle har udfordringer. Altså, der er jo de typiske, helt almindelige udfordringer ved, at man har en fire- og en femårig, som ikke laver andet end at slås. <laughs> Og jamen, den dejlige hverdag i hvad skal vi have til aftensmad? At det rent faktisk kan være svært at beslutte, bare fordi, at det er hverdagen. Altså den der, nogen vil sige, det er kedeligt. Øhm, jeg nyder det. Jeg synes, det er skønt, en, en tilgang til livet, hvor strukturen er der, hverdagen er der, og den følger vi. Øhm, og der er rum og tid til hygge, og sjov og ballade. Øhm, udfordringen kommer jo så stadig i i den her, at man kan have dårlige dage, og det er ved at lære, at det er okay. Men jeg vil også sige, at jeg altså, har en mindre angst for at få det dårligt. Altså en angst for, hvis jeg er ked af det, eller har en dårlig dag, jamen betyder det så, at jeg er ved at blive deprimeret nu? Betyder det, at jeg ikke kan passe på mine barn lige om lidt? Øhm, jeg synes, når jeg har levet, altså derfor jeg var 12, til jeg var de her 20 plus et eller andet. Øh, I sådan en frygt for, okay, nu har jeg det godt, nu ved jeg, at nu går det ned lige om lidt, nu, nu falder korthuset. Så er det stadig den fornemmelse, jeg kan have i min krop, selvom jeg har haft det stabilt længe. Øh, ja. altså Men jeg kan jo så også godt se, at jeg er kommet igennem hårde tider, øh, uden at korthuset er faldet sammen. Altså for min yngste. Han var et halvt år, og så den ældste var jo så halvanden, da min far begik selvmord. Æ, og det var også en rigtig, rigtig, rigtig mørk tid, øh, hvor jeg også kom ind i psykiatrien og fik et nyt forløb. Æ, men igen, jeg reagerede. Æ, var også i sovegruppe, altså bearbejdede nogle ting. Var i tingene. Æ, det var utrolig hårdt. Æ, men når man får børn, så er det en helt anden drivkraft. Så er det ikke et spørgsmål om at gå i stykker. Eller ej. Altså det, man er bare nødt til at blive ved og køre på. Altså, det var så hårdt. Øh, men vi kom ligesom ja, igennem det. Og nu kan jeg godt sørge. Altså det tog lang tid, før jeg kunne sørge. Øhm, og det triggede ligesom meget i mig, det der med, at min far gik selvmord, fordi jeg var så bange for, at jeg selv ville gøre det. Øhm, ikke, at jeg havde lyst til det, men jeg var så bange for det her, åh, oh, når en i familien har gjort det, så er man så og så meget genetisk disponeret for at begå selvmord, så jeg var så bange for at gøre det. Og de her øh, sådan katastrofetanker, jeg fik, altså jeg var simpelthen så ræd for at handle på dem, så jeg turde næsten ikke køre bil. Fordi jeg havde det sådan lidt, Nå, men, hvad, hvis jeg, hvad hvis jeg drejer rettet og kører galt? Jamen, hvad skulle egentlig stoppe mig i det? -agtigt? Altså sådan de der katastrofetanker, de blev så, så voldsomme. Øhm. Og så gik jeg jo ned og snakkede med lægen og fik en henvisning og kom ind i hurtigt ud på psykiatrien. Det var så også et kortere forløb. Jeg øhm, blev tilbudt 10 samtaler og sluttede faktisk efter 8. Fordi det var det, jeg havde brug for, og det var også en sejr både at gøre det, men også at kunne slutte det og sige, okay, jeg kan godt køre bil nu uden at være bange for at køre mig selv af vejen. Hvor øh, var du henne, da det skete? Øh, jeg var der Ja. Og hvordan fik du det at ved? Øh, jamen, det var faktisk min mor havde været hjemme ved os og holdt nytårsaften. Og så ringede min far og sagde, at han ville ikke med. Han overgiv ikke, at han var træt. Øhm, han har haft flere blodpropper i hjertet og i hjernen igennem hele hans ungdom faktisk, og voksenliv. Så han bliver træt, og vi havde lige været sammen til nogle juledage, øh, juleaften og sådan noget, havde vi holdt sammen. Så han var træt, så jeg tænkte, det er okay, far. Øh, jeg sagde faktisk til ham, det er virkelig flot, du siger det, fordi det er første gang, du egentlig sådan siger fra for at passe på dig selv. Ja, så han blev hjemme, og min mor tog toget der den 1. januar. Og så ringer min bror, og siger lige til det er far. Han siger, Nå, altså. Nej, ikke engang. Han ringer til min mand, fordi jeg tager den ikke. Og så siger han, så får han snakket med mig og siger, så det er far, og jeg ved ikke, om han er død eller ej. Og så ligger vi på, og mine svigerforældre er der, fordi de var med til nytårsaften. og så siger jeg bare, han har gjort det selv. Det ved jeg bare. Og min mand, han siger, nej, næksen, bæksen. Han har ikke gjort noget selv. Nu vi ved ingenting, nu tager vi derhen. hen. Og vi kører. aften? Nej, det var om dagen. Øh, den 1. januar. Efter nytårsaften, ja. Og så kører vi mod Skanderborg. Det tager en time. Og Så ringer Lars igen, min bror der efter 20 minutter. Og så ringer han og siger, "Elise, far er død." Hvad går der igennem der på det tidspunkt? Ingenting. Altså den der tomhed, kommer bare med det samme. Og jeg græder ikke. Jeg kan jeg mindes jeg skriger sådan lidt på en eller anden mærkelig måde. Øh. Og så skal vi tanke, og så går ud og kaster op. Og så kører vi videre. Og så ringer min mor. Øh. Og jeg kan næsten ikke forstå, hvad hun siger. Hun er så grådkvalt. Det lyder, som om hun kaster op. Og jeg kan bare huske, hun siger, Lise, det er far. Du er nødt til at komme hjem. siger, ja mor, jeg er på vej. Og så er hun sådan, ja, Ja, alt går bare i stykker indeni nu. Ja, mor. Jeg er på vej. Gå ud og sæt dig. Vi er på vej. Og så ligger vi på, og... Ja, jeg sidder bare. Og... Altså, skriger indeni. Øh... Og vi kører. Ja, min mand holder mig på lovet, og vi kommer der hen, altså hjem til mit, der hvor vi boede i Skanderborg. Og der er politi og min bror og min mor. Ja, og min mor fortæller en masse om, hvad hun har set og ikke har set, og hvordan hun kom hjem. Og ja, og far han ligger inde i stuen. Når jeg ser ham ikke, og de får taget ham væk i sådan en modbydelig barvogn, fordi ambulancen tager ikke døde mennesker med, så de kørte igen. Og folk smuttede, og så var det ligesom bare mig og min mor og bror og Alexander. Og så tror jeg, jeg ved ikke, hvad min bror han skulle, om han skulle handle eller et eller andet. Men vi får i hvert fald fjernet stolen, som han sad i, Hans elskede lænestol, som han sad i, fik vi fjernet. Den var fyldt med blod. Ja. Og så havde han efterladt en sædel. Og der stod, jeg er så træt. Og så underskrev med hans navn. Mm. Jeg kan huske, at min mor og, og bror havde svært ved at, at forlige sig med den. Altså at han ikke engang har skrevet, at han elsker os, eller en forklaring, eller noget. Jeg kan bare huske, at jeg synes, den gav så meget mening. For manden var træt. Psykisk og fysisk. Sommeren for var hans kranspuls oversprunget, og han har haft hjertestop og sådan. Altså meget, altså ja, skravlet krop, skravlet sind. Han havde ondt, han var træt. Så det har bare altid givet mig en ro, at manden var træt. Det havde ikke noget med mig at gøre. Det havde ikke noget med min mor at gøre eller min bror eller min søster. Han var træt. Så for dit vedkommende der har måske ligget en en kæmpe stor forståelse for din far. Ja. Som du som din familie ikke rigtig delte. De kunne ikke forstå det. Nej, der gik tid. Der gik tid. Æm Ja, yeah. det tog lidt længere tid, end hvad, hvornår jeg kom til det. Men altså, de havde også en længere historie med ham, og en anden historie, både min mor og min bror, end jeg havde. Ja. Yeah. Så altså, jeg, jeg, kunne forestille mig, at man kommer igennem en masse følelsesstadier. Var der, altså, var der på et tidspunkt, du var vred? Mm, ja, det kom også, men altså, igen, soveprocessen, den var så mærkelig. Altså, jeg, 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 græd ikke. Ikke på noget tidspunkt? Jeg græd, altså, 10 sekunder i kirken, tror jeg, fordi at jeg så min, min bedstemor kysse kisten farvel. Så jeg græd på hendes vegne. Altså, jeg synes, det var så sørgeligt for hende. Øhm, men der var fuldstændig lukket ned. Det er først her for halvt års tid siden, jeg begyndte at græde, og det er alligevel været to år siden. Øhm, jeg havde nogle... Så havde jeg sådan to sammenbrud, altså hvor jeg ikke kunne noget. Men det er, jo, det er mere sådan en skrig, altså sådan en længsel. Ja, så en forståelse, men jeg blev også ramt af en enorm følelse af svigt. Ja. Jeg kan fordi så huske... det var sket så bræt, op, fordi der ikke var nogen altså, ja. årsag, eller sådan, der var en årsag, men, men at man ikke vi havde ikke det var ikke set særlig konkret. Og at han komme. ikke havde måske ragt ud til at... Ja. Inden der skete noget. Ja, Det er mere den der... Altså en forståelse af, at hans liv har altid været hårdt. Han har altid haft det sådan... Så sådan en... Hvorfor blev du så ikke ved med at hænge i? Altså, du har kæmpet hele dit liv. Hele din... Altså hele livet. Alt har været en kamp. Men vi vidste, at han elsker sine børn overalt på jorden. Nu er der kommet børnebørn. Der skulle komme flere børnebørn, altså. Hvorfor kunne han ikke hænge i lidt mere? Men jeg har også stakket altså, med min mor om, at, at hans valg, han tog der, var så besluttet, var så planlagt, og et eller andet sted det første valg, han nogensinde har taget, kun for sig selv. Men det er jo egoistisk, og det er jo at give op for kampen. Øhm men igen, den indsigt, vi har i min fars kamp, er jo minimal. Man øhm, jeg kan huske, at jeg var ude at spise med, med mine veninder nogle uger efter, hvor jeg også sådan, altså må forklare dem det her med, at jeg kan huske, da når man sådan var ude at handle, da man var lille, de der 4-5 år, og stod nede i legetøjsafdelingen og kiggede på legetøj, hov, lige pludselig, hvor er mor og far? Så får man sådan en panikfølelse i maven. Og oh, så fandt man den. Åh, oh, det var roligt. Men nu er det sådan en. Jeg følte mig som sådan en lille pige, der kiggede op, og jeg kunne ikke finde min far. Og blev ved med at lede, og blev ved med at lede, indtil det går op for mig, og okay, han har faktisk taget bilen og kørt. Altså, det var, det var sådan det føltes. Jeg følte mig så lille. Og forladt. Og savnede ham. Øhm, som jo så også blev til sådan en. Kæften klappede. Altså, hvordan kunne det nogensinde være det rigtige valg? Står du stadig med, altså, med lige så mange spørgsmål den dag i dag, eller har du forsonet dig i højere grad med det, din far gjorde? Ej, jeg har slet ikke lige så mange spørgsmål. Altså, jeg vil sige, det første halve det var det første, jeg faldt i søvn. Altså, jeg faldt i søvn, så er det første, jeg stod op til. Det var tankerne om, hvad der foregåede, hvad han havde tænkt, hvorfor, altså. Øhm, og hvad kunne man selv have gjort anderledes, ikke? Kunne man have kørt hjem og hentet ham og sagt, du skal med i dag? Eller skulle man have været mere på besøg derhjemme? Eller alle de her ting. Det er kørt non-stop. Øh... nu sker det. Selvfølgelig tænker jeg over det. Selvfølgelig gennemgår man dagen og dagenø, og begravelsen og sådan noget efter. Øh, og tanker. Men de er ikke lige så farlige mere. De er ikke lige så... Ja, det er ikke så meget agtigt Altså nu er det noget, der er sket, og jeg tror, det vigtigste, jeg også synes, vi bestræber os på som familie, det er at mindes og i talsæt ham. Øh, det betyder meget for mig, at mine børn ved, hvem han var. Øh, hans interesser og hvad han var god til, og hvordan han så ud. Øh, ja, og vi kan næsten ikke ses, altså mig og min mor og bror, uden at kommentere et eller andet, han ville have sagt, eller det havde været sjovt, eller ja, sørge for at tale om ham og den, han var, for han er meget mere end hans dødsårsag. Så ja, det er som om, at nu mindes I ham alle sammen på de gode ting og ikke ja. på den handling, hans definitive handling, kan man ja, sige. Ja, lige præcis. Så ja. er ligesom alle sammen nået til et, et tåleligt stadie i den her soveproces. Det synes jeg, ja. Øh... Hvordan med altså nu tænker jeg, de har meget, altså I har jo stadig meget små børn. Mm. Hvordan i sætter man det over for dem og forstår de hvad der er sket? Der har vi ikke i tale sat Så de ved bare at han er død? De ved at han er død og han er i himlen og hvad han var for et menneske. Ja. Ja og så må det jo komme når de bliver ældre. Øh, vi har faktisk snakket om hvordan forklarer vi dem altså hvis de spørger hvorfor? Han døde eller hvad han døde af. Øhm, at det kommer jo nok en dag. Som tænker jeg, at vi må sige det som det er. Øhm, det er jo også nogle overvejelser jeg har selv. Altså med jeg har mange ar på kroppen. Og det kommer drengene også til at spørge om. Øhm, lige nu er det ikke noget, der, der, der er det bare sådan jeg ser ud tror jeg. Øhm, og så min tatovering dækker det også meget godt. Men fx dem jeg har på låret og sådan der er de jo sådan. Der er ikke noget, de sådan har spurgt til. Hvad er det, eller hvad er ikke det, eller hvorfor? Øhm, det er bare sådan, det er. Men der kommer jo en dag. Og der har vi da gjort os mange tanker om, både Alexander og jeg. Altså det der med, jamen, kan man forklare det ved, jamen, mor havde det skidt engang, så hun skar i sig selv. Er det så bare at give dem en billet til, at hvis du har det skidt, så skal du skære dig selv? Jeg ved det ikke. Jeg kunne godt forestille mig, at det, altså, det er nogen nogle svære dilemmaer, der, der rejser sig, fordi selvfølgelig skal de have det at vide på et tidspunkt. Mm. Og det vil jo være nogle spørgsmål, de, der rejser sig. Ja. Yeah. Men ja, det er jo det er jo nok noget, man bliver nødt til at finde ud af, hvordan det er. Ja, yeah. tiden må vise det. Altså, hvad vi gør, det ved jeg ikke. Det er heller ikke sikkert, det bliver relevant. Hvad tror du, der, der holder dig i gang på den Altså, jeg tror, det her med voksende selvværd og tro på, at jeg har en ret her i verden, det er 100% den familie, jeg selv har været med til at skabe, altså med min mand og mine børn. Øhm, og så altså den konsekvente støtte, der altid har været fra min mor og min bror og min far, da han også var her. Øh. Ja, jeg ved det ikke. Altså, jeg ved, at de her nu, når jeg så vælger at, at læse en kandidat, at det har været min mand, der har været med til at sige, det kan du godt. Hvis det er det, du vil, så er det vi gør. Æ, og funde ud af tingene. Og så de her superkræfter, man får ved at blive mor. Altså, man kører på. Det skal man. Om man så har en dårlig dag, eller man mister en forælder, eller hvad end det nu måtte være. Øhm. Ja, og man kan jo sige selv med det her lave selvværd, hvor man tænker, man ikke har ret til at være til, så har jeg jo alligevel fået min 9. klasse. Jeg har startet på min studentereksamen og fik den, og igen pædagogen, og nu kandidaten, øh, og børn, og hun. Altså jeg tror bare, jeg må alligevel have troet lidt mere på mig selv, end som så, siden at tingene har kunnet lade sig give sig. For de er jo ikke kommet af sig selv. Det er jo ved, at jeg har sagt, Nå, men det prøver jeg da, og så må vi se. Øh, ja, og så børnene, dem, er jo bare vokset sindssygt meget med. Altså. Og igen, den her ubetingede kærlighed og omsorg, de giver igen. Altså det der umættelige hul, det er ved at være fyldt op. Ja. Det er fantastisk godt at høre. Så det har jo ligesom været den her kombination af selvfølgelig, at altså, du har jo været så heldig med en, altså, den familie, du har omkring dig nu. Hmm. Og på trods af alt den her modstand, så er det ligesom... Altså, det har ligesom været, været, dem, du også har gjort det for, men også lige så meget et, jeg ved ikke, om det har været et, et altså noget, du har udviklet, eller om du, noget, du måske altid har besiddet et, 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 et naturligt gå på måde, som ligesom har gjort, okay, det er her, vi er i dag, på trods af alle de her ting, der ligesom er sket. Ja, jeg ved ikke, om det går på mod, fordi jeg har altid været usikker på det, og altid tvivlet, men jamen igen, den her lyst til livet, jeg vil så gerne, altså, og de her gode venindegrupper, både fra folkeskolen og gymnasiet, som, som alle har haft en lidt større ro til at, at gøre de her ting, jamen, så fulgte jeg med, fordi der hører jeg jo også til. Prøv, giv det et skud. Så det har jeg jo fundet. Selvtillid nok til at prøve alligevel, og støtte nok omkring vennegruppen og hjemmefra til at prøve alligevel. Ja. Det synes jeg er ekstremt sejt. Hvad er, <tryk> øh, hvad er din største drøm? Mit største drøm? <laughs> nu har du realiseret rigtig meget af det, kunne jeg forestille mig. Det er jo sådan lidt det der glansbillede, at man har... Øh, ja. ja. Øh, jamen, min største drøm er jo, at øh, lade det vare ved. Altså, at mine børn vokser op og får det godt. Øh, jeg tror også, det det, de har kunne. Det der med ikke... Når man har det skidt, og bruger meget tid på psykolog og terapeuter, så kan det blive meget sådan noget navlekiggeri man har rigtig utrolig svært ved at komme ud over det der, om hvordan har jeg det egentlig, og hvad føler jeg er egentlig. Det der med at få noget perspektiv, og ikke komme videre, for jeg skal ikke bare aktualisere, hvordan jeg har haft det, men stadig sådan en op og afsted. Ikke? For ellers så, så kan vi skulle blive i den her lille spiral, rigtig, rigtig længe. Så ja, mine børn vokser op, og fortsat dejlige ægteskaber. Min familie omkring mig har det godt. Det er min største drøm. Mit næste mål er jo selvfølgelig kandidaten. Men min største drøm er, ja, at vi fortsætter fremad, hvor vi er. Det lyder rigtig godt. Tusind mm. tak, Lise, fordi du gad at var med. Det Jeg var synes så ikke lidt. At du har en, uh, en solstråle historie. <laughs> ja. Så tusind tak. Det var så let. Her slutter episoden om Lises historie. Hvis I kunne lide dette afsnit og Hudløse Portrætter, så husk at klikke subscribe. Så risikerer I ikke at misse næste afsnit, og samtidig er med til at støtte podcasten. Kender du et menneske med en helt særlig historie, så send en mail til hudløs-gmail.com, hvor hudløs er stavet H-U-D-L-O-E-S. Mit navn er Troel Stokholm. Tak fordi I lyttede med.